Vi har fået en henvendelse fra en seer i Vejle, som skriver, at et hurtigt modem giver en hurtigere internetforbindelse. Og han har sendt dette Opacia 56K modem med. Og I ser en dejlig, flot lang hale. Han skriver, at Tele Danmark netop nu har tilbud på denne godbid her til halv pris. Det var lige godt kattens. Afvalter. Kom hurtigere på nettet med et Opacia 56K modem og 12 måneders abonnement til halv pris. Kig ind hos din forhandler.